Jeg hedder Peter Emanuel Nielsen. Jeg er født i Lindum Sogn den 6. juli 1952. Hvem var dine forældre? Min far, det var Erhard Nielsen. Han kom fra Stenrøg og drev radioforretning i Lindum fra 1952. Og min mor hed Doris Engelbrecht Nielsen, og hun kom fra Try. Men du blev født i Lindum. I Lindum. Ja. Og hvor gik du i skole henne? Gik i skole i Lindum skole af, var den sidste overgang, der gik 2 år i første klasse. Det var den gang, man lavede om, for man mødte fra 1. april, og så ændrede man skoleåret til 1. august. De første 7 år, så kom jeg på en private realskole i Sindal, og gik der i 3 år. Hvorfor kom du det? Dengang, der skulle man vælge mellem flere uddannelsessteder, eller hvor man videre hen, om det var gymnasiet, altså der realskolen, det hedder realskolen længere på gymnasiet, eller privatskolen lige fra i Sogn, eller det her, det var sådan en privatskole. I Sindal, der var der ingen realskole ellers andre steder, altså så skulle man til Hjørring. Og da der var fyldt op både på gymnasiet og på Frederikshavn Privat Realskole, så blev det Sindal Privat Realskole. Der gik jeg så i 3 år, og derefter kom jeg på gymnasiet i Frederikshavn. Hvorfor gik du på gymnasiet? Det var ikke, det var fordi, jeg på det daværende tidspunkt var dygtig til tal og matematik. Da vi havde afsluttende prøve i 3. real, jeg var den eneste i Nordjylland, der løste alle opgaverne og fik den højeste topkarakter. Har du nogle søskende? Ja, jeg har 2 søskende. En hedder Merete, som er født i 1959, og en mellemsøster, Annette, som er født i 1956. Men du kom til Frederikshavn på gymnasiet? Jeg kom på gymnasiet i Frederikshavn, og gik der i 3 år og fik en matematisk-fysisk studentereksamen. Ja. Og det var lige i proernes tid. Så jeg var en af dem, der ikke der fravalgte at få studenterhue. Det var og havde skulderlangt hår ned over skulderen, og gik i skots i ternede og blomstrede skjorter med hvid flip, og bukser med hvide, med stor hvid og sko med høje hæle. Sådan var det dengang. Hvor blev du konfirmeret? Blev konfirmeret i Lindum Kirke i 1959. Men hvad ville du være, siden du og studentereksamen? Jeg aner ikke en ski om. Nå. Jeg tror nok, jeg havde en drøm om at blive revisor, men det blev aldrig til noget. Nå. Så havde jeg en drøm om at blive tekniker, ligesom min far havde været. Ja. Da vi ikke lige kunne så godt sammen på det tidspunkt, så valgte jeg også at søge ind til flyvåbnet. Nå. For at få en elektronikmekaniker uddannelse der. Og det kommer så ind i 1. november 1972. Nå. Efter at have gået som murarbejdsmand i et halvt år, så kom jeg til Værløse og endte så med at få grundskolen derovre. Og så efter den tid, så har jeg været på alle flyvestationer og op i hovedkvarteret op i Værløse. Den eneste, jeg var på, det var Karup, fordi det var NATO-base. Så endte jeg op i året efter, så endte jeg op i Skagen, flyvestationen deroppe. Og det var 601. Og det var meningen, der skulle kun være midlertidigt. Hvorfor kom du til Skagen? Jamen, da vi var færdige med ligesom vores aspiranttid og vores skoletid, så skulle man vælge et praktiksted på derværende tidspunkt. Og så var det meningen, vi skulle tilbage til skolen, og så havde det endelig sted, vi skulle være. Ja. Men jeg kom til Skagen, og så blev det lidt kludret over på skolen, og så kom jeg aldrig nogensinde tilbage igen, og så blev jeg der. Ja. Og på det derværende tidspunkt, der var vi 150 mand op i Skagen. Nå. Der havde vi havde 6 specialer. Mit speciale, det var datateknik. Det var display. Der var vi så mange mennesker, så vi var nødt til at være 2 mænd på. Og hvornår var det, du i Skagen? Der startede i november 73. Nå. Og der var så indtil september, eller august 1978. Og hvad så? Ja, så startede jeg hernede som selvstændig. Jeg havde egentlig kontrakt indtil 1. november 1978. Ja. Da jeg brød min kontrakt, så røg hele min opsparing på 300.000, der lå inde ved flyvåbnet. Fordi det var, eller 150, tror jeg. Men det var erstatningsbeløb. Fordi jeg brød min kontrakt før tiden. Hvorfor gjorde du det? Jamen, når man sidder på de der dagvagt, nattevagter og døgnvagter, så sidder vi der sådan en flok, og der var også kvinder til stede, så sidder man der og praler lidt og siger,
Hvis nu der nogensinde den her butik inde i, det var Mariendal, C. Nielsen og søn, der havde den. Ja. Der var elforretning oprindeligt i Skagensvej 34. Så køb man bare. Ja. Og der havde jeg ikke drømt om, det var velrenommeret firma i Nordjylland med 7 afdelinger i hele Nordjylland. Så havde jeg ikke drømt om, at de nogensinde kunne finde på at lukke den i Aalbæk. Nej. Så går den værre end bedre, så efter en 3-4 måneder, eller dagen i 78, i foråret 78, så lukker de afdelingen og sætter grå papir i vinduet. Nå. Og så kom alle de der søde unge piger og siger, det var Peter, hvor var det, du sagde? Ja. Sagde jeg så. Så var jeg nødt til at byde på den. Ja. Og det gjorde jeg så. Hvad midler havde du til det? Jamen, på derværende tidspunkt, der havde jeg et hus nede i Horsensgade 32, jeg købte i 1976. Der kostede sådan et hus inden i Horsensgade 32. Ja. Der kostede sådan et hus dengang 285.000, der lå inde i Midtbyen. Ja. Og det steg jo lige pludselig i løbet af de der 2 år med 200-300.000. Ja. Så der havde jeg noget kapital med og kunne smide af min bankgæld. Ja. Så det var det, jeg havde med. Ja. Men jeg bød på det her 595.000, velvidende, at den installatør, der var ansat her, havde budt 750.000. Ja. Men ham ville de ikke sælge det. Nå. Men det har jeg hørt lidt om, men jeg blev 595, og så ringede ejendomsmægleren til mig i juni måned og siger, at det er fuldstændig uanstændigt, Peter, vi har fået et bud, der er meget højere, det er fint, fordi jeg ville jo ikke have det. Jeg ville jo ikke starte her. Nej. Nå, så hører der ikke mere til, at lige pludselig sidder på en søndagsvagt op i Skagen i august måned. Jeg siger, at de vil gerne have et møde med mig i morgen. Så hvad skal vi mødes om? Jamen, da jeg giver bud, men det var fuldstændig uanstændigt. Jamen, sådan er bud. Jamen, vi kunne lige mødes mandag morgen, når jeg er fri. Så kørte jeg til Frederikshavn, når vi holdt et møde ned på et restaurant dernede i Frederikshavn. Og så sidder de der og siger, 595. Det kan aldrig være på tale, fordi der er en, der har budt mere, som det ved jeg godt. Så kan man bare sælge det om. Og der vidste, at de ikke ville sælge. Så siger dem, men det er ikke nok med det, fordi jeg skal så have det rente- og afdragsfri de 2 første år. Og så skal jeg have en ny guldtæppe over det hele. Fordi jeg ville jo ikke have det, og det stillede sig urimeligt for. Ja, ja. Så endte det med, at de gik hjem, og så sov de på det, og så dagen efter, så ringede de. Og så må jeg gå op i banken og spørge, jeg har en hus i Frederikshavn, jeg har lige købt et i Aalbæk. Ja. Men der gik 5 dage, så var det hus solgt ned i Frederikshavn, og jeg tjente små 300.000. Ja. Og så startede op her i september 1978. Ja. Og der var gået 1,5 år, der jeg satte alle de penge over styr, som jeg havde sparet op. Ja. Sådan det. Hvordan tog de imod dig her i Aalbæk? Ja, man får jo det der chok, fordi en af de første aftener, man går her om efteråret af august måned, grå papir i vinduet, så kommer der sådan en stor, stolt fisker. Det var ham, der boede over for Lasse. Ja. Larsen banker på, bum, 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 åbner døren. Og så siger han bare, hvem er den nye? Siger det, Marie? Ja. Og så står sådan en 2 meter høj fisker der, 1,80 meter hård skulder. Ja. Jeg vil bare lige sige det. Enten så kan vi lide dig, eller så kan vi indlide dig. Ja. Bum, sagde døren så, og så gik han. Ja. Så røste jeg helt op til åbningsstand. Ja. Men da vi så åbnede, så stod folk i kø og blev taget godt imod. Hvem blev til at hjælpe dig? Dengang var jeg fuldstændig alene lige i starten. Hvordan tog du din af med det? Sådan var jo tilværelsen. Det var jeg vant til. Hvad sagde din far? Jamen, jeg var jo ikke meget, fordi nu blev jeg en konkurrent til ham, eller en kollega til ham. Det, der var ikke mig af opbakken, men jeg klarede alle ærterne selv. Nå. På det herværende tidspunkt. Og det, jeg kan stadigvæk huske, en der hedder Lene, hun var den første kunde, jeg havde om morgenen. Hun var ansat oppe i brusen, og hun skulle have en ny LP med Boney M. Det kan jeg huske nu. Det var til 49,95. Det var min første handel. Nå. Ja, vel. Men jeg havde altid haft en forudsætning for, at det skulle være så meget, at ikke altid hvor meget jeg skulle være i fronten. Vi skulle være flere ansatte. Så efter nogle år, så fik jeg en lærling. Og da der var gået 3 år, der havde Bindslev, der hed Radiohuset, og Radio- og TV-børsen i Frederikshavn, og anede ikke en skid om økonomi. Hvordan? Fordi jeg var jo ikke handelsuddannet, og det har jeg aldrig tænkt på. Man handlede bare, det var vant hjem for min far, for jeg havde Radio- og TV-forretning, der havde hjulpet meget til, at vi kom på rigtig god talefod, da jeg begyndte min egen uddannelse. Så der blev vi pyt og pænt, og tit så var mig, der stod i butikken, for i Skagen der kørte jeg døgnvagt. Dag og nat var 3 dage fri, dag og nat, og så havde jeg 37 timer på flyvestationen, og jeg havde 37 timer hjemme med min far. Jeg havde aldrig tjent så mange penge, som jeg gjorde det. Men
Men jeg hopper ud her, når jeg synes, at jeg afleverer dårlig regnskab til min revisor, så det skide godt ud, når jeg fik det tilbage. Og når jeg synes, at jeg afleverer noget godt, så det ud af pummeren til. Og det skulle jo ende galt. Så i 1982, efter 4 år, efter jeg satte 750.000 til op i Vindsløv, foruden da jeg satte det i Aalbæk, så gik vi i betalingsstandsning. Så nu er det første. Og jeg glemmer aldrig, at jeg gik ugen søndag morgen, og gik i Frederik Fortov. Og så kommer Jens Stadum, som på det daværende tidspunkt var helt ny advokat, nyuddannet. Og op i Skagen, ruller vinduet ned, siger Peter, jeg kan se, at vi har en sag på dig. Jeg siger, ja, men det klarer jeg. Altså, vi klarer os selv op i Nordjylland. Så sad vi lige og snakkede lidt over forsædet her, så jeg holdt ind til siden ude i vejen, og jeg har aldrig mødt ham før. Og siger Peter, kig lige op på mit kontor mandag formiddag. Og så kigger jeg op på ham og tog alle tallene med, så siger Peter, det forstår jeg ikke, du gider det her. Det forstår jeg ikke. Der er kommet ny regel, der hedder betalingsstandsning. Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg er helt ny. Jeg tror, det kan lykkes med dig. Vi prøver. Nu lå jeg med, så det vil jeg. Så ringer vi til min revisor. Og min revisionsselskab, BDO, Skandrevision og Revision Vest, eller Revision Nord, som det hedder dengang, det var dem, der skyldte allerflest penge. Og det var tankevækkende, når man sådan tænker. De blev simpelthen sure. Men Jens Staben gennemførte det, og vi fik lov af retten til at køre den hele igennem. Og vi klarede skæren. Det tog vi her, fik halvanden år til at afvikle. Vi betalte en hver sit på Nærs Bar Nord, og så kørte vi videre derfra. Og vi hvad år var det? Det var i 1982-84. Ja. Det var der, kartoffelkuren kommer og slutter, hvis der er nogen, der husker tilbage. Den der, lige fra den ene til den anden, dag til den anden, der sagde det bare bum, og det stoppede al omsætning. Ja. Hvordan var det? Det var mærkeligt. Altså, alt handel i Danmark gik jo stort. Ja. Vi er jo ikke den eneste branche, der er mange brancher. Men dengang var konjunkturen, der var inflationen jo stor, så mange fik jo rystet noget gæld af. Det var dengang tilbage i sidste i 70'erne, hvor husen de var belånt med 22-23%. Ja, så vi kørte videre på det samme CVR-nummer. Ja. Vi skiftede ikke staten, men jeg nok tilbudte mig. Jeg skulle nok skaffe den anden partskapital på 25.000, og så danne et nyt selskab. Fordi jeg startede med en negativ egenkapital på 500.000, jeg skulle betale. Så sagde man, heroppe i Nordjylland, der er vi vant til at betale hver sit. Og det gør vi. Ja. Så sagde jeg, det må du godt tosse. Men det, og bagefter så, næsten, hvis jeg kigger tilbage dengang fra 1990 og så bagud, så har jeg fortrudt af det, vi gjorde. Men sådan, fordi det var hårdt. Ja. Vi havde jo, når vi skulle udbetale løn om torsdagen, så var ikke altid, så manglede det måske 600 kroner på kontoen, for at alle mænd kunne få løn. Ja. Og så har jeg sådan, kunne jeg godt se de ansatte, så gik de måske lige ind og købte en ghettoblaster, så skyndte vi os over med de 600 kroner, og så kunne vi udbetale de 20.000. Hvordan var det? Ja? Hvordan var det? Det var rot, det var mærkeligt. Ja, det må da være. Da jeg skulle tønske i 10 år, jeg drak om morgenen og stod op, for jeg anede, hvordan skulle betale regningen, inden vi kom til aften. Ja. Men vi klarede den. Ja. Og siden 88, på nær de 2 år, jeg var socialudvalgsformand, der vi giver overskud. Så vi ikke giver underskud. Så jeg lærte at læse regnskab dengang. Hvad sagde Aalbækkeren? Jamen, Aalbækkeren har jo ikke snydt. Altså, nogen må alle have fået alt, hvad de havde. Ja. Men du må også have lavet andet end det. Hvad med familie? Hvornår skiftede du familie? Jamen, det gjorde jeg tilbage i 76, der blev jeg gift første gang. Hvad med din kone? Hvor fandt du hende? Ja, hende havde fundet som allerede som ungdomsveninde. Nå. Og hun kom fra Skær med, hun hed Mona. Nå. Når hun går ind i forretningslivet, så udviklede vi hver sin retning. Så i 1982, der blev vi skilt. Nå. 81. Var der nogle børn? Ja, der har 2 piger. Nå. Anne-Marie og Charlotte. Anne-Marie, hun er i dag kok ude i Aalborg, og Charlotte, hun er i Frederikshavn, hvor hun er med. Og dem har du stadigvæk? Ja, de er som en stor del af familien. Og så blev jeg gift i 1985 med Gitte. Nå, hvor er hun fra? Nielsen, hun er her fra Aalbæk. Nå, hvor fandt du hende? Jamen, hende fandt jeg bare i Aalbæk. Nå, fik du så flere børn? Ja, så fik jeg Kasper, som er den yngste. Først fik jeg Lisa, hun har boet i Thisted i mange år. Nå. Hun er køkkenassistent. Hun bor i dag i nede ved Viborg. Altså Kasper? Han bor i Dubai. Og er salgsdirektør ved West Shipping ude i Dubai. Nå. Skal være der i 1,5 år mere, tror jeg, det gør ondt på moren. Men så har han været der i 4 år i det. Ja. Hvad laver din kone ellers egentlig? Hun er oppe i børnehaven i Aalbæk. Der har hun været igennem mange år. Nå. Hun er slet ikke med i forretningen? Nej, det prøver lidt med den første kone, så det skal jeg ikke prøve med nummer 2. Vi skal sådan, vi er fri, når man kommer hjem. Ja. Du kom også ind i politik. Hvordan kom du det? Ja, men først så fik vi jo samlet i 1980,
79-80, der havde vi en stærk miljøforening her i Aalbæk. Og på et tidspunkt kom de jo med et forslag om, at man skulle ensrette centralvej. Sådan kun for indadgående kørsel. Og hvis der noget kan ødelægge en lille by med et forretningsliv, dengang havde vi et kæmpe forretningsliv, så er det jo at lave om på trafikken. Og så det synes jeg, det var helt tosset. Og så tog mig sammen, så gik jeg rundt til de andre og fik lavet en underskrift som sammen. Jeg var oppe ved en kære Nibe og aflevere alle de her underskrifter. Og det kom i avisen. Det var første gang, jeg var i avisen nogensinde, fordi jeg synes det var simpelthen noget magtværk. Og så blev der jo indkaldt til et borgermøde af Miljøforeningen op på Hotel Myggen dengang. Og jeg tror nok, det kom bag på mig. Der stod hele Aalbæk på nakken. Vi sad på radiatoren og i vindueskarmen over det hele. Der blev vi blæst. Der blæste vi simpelthen den der Miljøforening ud af Aalbæk by, og den har ikke eksisteret siden. Jeg kan bare huske, hvorfor ville de have trafikken? Jeg synes, det skulle ensrettes. Der var for smal, og der var for meget trafik, og der var mange ting i vejen. Men hvorfor det opdagede, det ved jeg aldrig. Men altså, at lave om på de trafikale forhold i så lille en by, og begynde at begrænse dem, det ville ramme. Husk, på daværende tidspunkt, der er jo 4 købmænd. Der er jo købmænd Holger, og købmænd Spar, og herover på købmænd Sand, tror jeg var på det tidspunkt. Ja. Vi havde Brugsen. Vi havde Oluf. Vi havde 5 dagligvarerbutikker. Vi havde 2 bagerforretninger. Hvorfor tror du, der var så meget? Jamen, det er fordi, det er typisk endda, at det er et landbrugssamfund. Det er jo ikke så mange mennesker. Nej. Og ellers så er det fiskersamfund. Ja. Så holder man sammen. Og det er et godt eksempel. Det var der, vi startede op. Dengang lavede vi meget VUF. Der var jo mange kutter. Alle både over S500. De var jo hjemmehørende i Aalbæk. Ja. Det var den 4. største fiskerihavn i Danmark. På det andet tidspunkt, og der var der mange, det var dengang, der var 500 i Skagen. Ja. Men de var meget loyale, forstået på den måde, at lå de i Hanstholm og skulle have en VUF, så ringede de hjem til Peter, og så kørte han til Hanstholm, hvis de lå stille om natten, og så monterede han den, og lå det i Hirtshals. Hvide Sande har jo været væk. De fiskere, de støttede simpelthen op, fordi ham den bitte nye, og jeg glemmer aldrig den første gang, jeg nogensinde hørte om et møde af det var borgerforeningen, der dengang jeg mødte, og det var en stelt hører Brun. Og der sagde jeg henvendt til mig i hele forsamlingen. Der mødte jeg mange op. Der var spisning og øl og dram og det hele. Og så siger jeg, husk nu at støtte de nye. En god begyndelse. Det er et halvt succes. Og det gjorde man. Man støtter op. Nu bliver det lidt rørt, men altså. Det gjorde man. Og man blev ved fiskerne. Altså uanset hvor de var i Danmark, så ringede de til Peter, og det var lige godt, hvad det kostede. Man spurgte ikke på prisen. Det var opbakningen, der ville nu. Ja. Den kan man godt mangle lidt i dag. Hvorfor tror du, det har været sådan? Jamen, det var fordi, man var vant i de der små samfund. Det var jo små kår, altså dengang. Altså, fiskerne kunne jo godt sidde og bytte sådan en lørdag formiddag 350.000, eller fredag aften og bytte 350.000, så gik de fra kronen lørdag eftermiddag, og så bankede de Peter op og siger, nu har jeg kunne lige få 75.000 i min fødselsdag i morgen. Jeg skal bare have det største anlæg. Ja. Ikke? Og så står man sådan, jeg kan næsten gå ind igennem døren. Men alligevel, så tog vi et pakke, så kørte vi det ud, og så lagde folk en kontanterne på bordet. Det var andre politikken. Ja. Så sker det jo det, at på daværende tidspunkt, der havde vi jo Egon Bruun siden i begyndelsen af 80'erne i byrådet, og Christoffersen, hvad hedder det, han var assurandør oppe i Skagen, og kom senere hen i byrådet sammen med Egon Bruun. Han stopper op en dag og siger, Peter, der havde været i medierne på grund af det her, vi erstatter den her handelsstandsfing. Og så siger jeg, hvad? Du er da konservativ, er du ikke det? Dengang det at være selvstændig og være lille detailhandler, det var ens betydende med at være konservativ. Så siger jeg, det er det. Jeg var det ikke noget for at melde dig ind i de konservative. Og så blev jeg meldt ind, det er jo tilfældighedens spil. Ja. Og så har jeg sådan set været aktiv. Hvor var det, siger du? Det var i 81. Det var før vi gik i betalingsstandsning. Nå, du var kommet i det Skagens byråd? Nej, det gjorde aldrig. Men der var opstillet, men så, der er jo ikke tid. Da jeg startede her ud som selvstændig, jeg har jo altid været aktiv. Altid. Jeg kom fra Lendum, der var spejderleder for KFM Spejder. Og stod lige pludselig med hele ansvaret, og der var der 35-40 stykker. Da jeg så kommer til Frederikshavn, og bosætter mig i Horsensgade 32, så rygtes det jo i Frederikshavn, der kom en leder op fra Lendum her, KFM-spejder. Så blev jeg kommet med op, som hedder tropsassistent dengang, og Abelgård-trop. Så byggede de jo et kæmpe stort
hus, der hedder Hørkærhytten. Ja. I Frederikshavn. Og lige pludselig, mens Serpentinøen var blevet selvstændig, så stod med ansvar for 125 spejdere, som var den næststørste trop i hele Nordjylland. Ja. Og den dag i dag, så fatter jeg ikke en... Hvordan er nået det? Ja. Hvordan er kunne klare det? Hvordan kunne du det? Det ved jeg ikke, du. Men jeg er jo altid arbejdet. Ja, det er sådan, jeg altid haft det. Hvornår sov du? Ja, det ved jeg ikke. Jeg arbejder både lørdag og søndag. Ja. Og jeg kan jo godt fortælle dig dengang, altså det er også det, jeg tænker tilbage. Det var sådan lidt, fordi jeg kunne ikke lave det 100%. Så skulle vi lave natløb. Og så fik jeg lavet nogle natløb, som ingen enden havde, så de kom aldrig hjem, så skulle hun finde dem igen. Da de går rundt op i vandværksskoven hele natten, det kan 4-5 stykker om morgenen. Fordi de hang ikke, jeg lige glemt, det hang ikke lige sammen med de sidste poster, men nu så lige kom hjem. Hvad sagde de til det? Sådan nogen knægte på dengang, de tog det som ud for det, og de synes det var hårdt, bagefter så de ved at dø, ikke? Ja, for helvede. Der var ikke nogen, der fik skælud, men så endte det. Altså KFM, det er kristelig forening for unge mænd, og det var også godt nok, og jeg kommer fra meget kristen hjem, ikke fordi jeg selv synes, jeg er særlig kristen selv. Jeg går kun i kirke til højtider måske. Men så sker der det, at så får man en ny overordnet leder dernede, altså forældrekredsen og sådan noget, og det var en præst, og efterhånden så blev det mere, det var det, der kørte mig træt af det, at det var, at så drejede sig mere om de der forældremøder, og møder ved siden af, i stedet for og aktivere de 125 spejdere. Ja. Det brugte jeg mere tid på møder, ja. Og de ville fortælle mig, hvordan jeg skulle gøre det, andre ting. Og jeg synes, det var mere aktuelt. Det er første gang, det udtryk dukker op i mit hoved, det der med, at ildsjæl, så er det nok brændt ud. Ja. Men jeg føler mig, at den blev brændt af. Ja. Altså, hvor blev du gift hen her i? Jeg blev gift i Aalbæk Kirke i 1900. Hvor holdt de bryllup? Det holdt vi ude på Sør Elias-skole, fordi Gittes forældre havde Sør Elias-skole på derværende tidspunkt. Men så politik? Ja, politik. Der er vi så tilbage lige i begyndelsen af 80'erne. Ja. Og ja, når man stikker hovedet frem, så kommer man hurtigt med, så kommer man med i bestyrelsen. Så sker det, og nu er jeg lidt i tvivl med årstallet, det er 84. Men så har vi jo 100 års jubilæum i konservativ. Ja. Op i Skagen. Året før, der bliver jeg formand for den konservative vælgerforening op i Skagen. Ja. Så skal jeg laves reception. Og jeg har aldrig nogensinde holdt jubilæumsreception eller noget som helst, og det holdt vi ned i Marinestuen. Og jeg fik da et chok. Fordi så møder borgmesteren og alle spidseren fra byrådet og gratulerer og lykønsker. Og holder den ene fine tale efter den anden. Hvem tror der ikke rigtig holdt noget tale? Er der aldrig nogensinde holdt tale for en forsamling? Før, så står man der, som sådan en 27, 8, 29-årig knægt her. Og så er Nima Hansen og Erik, som var spidskandidat for Socialdemokratiet, ja. Dengang fra byrådet. Alle spidserne i Skagen Kommune, de var til stede. Det, når jeg tænker tilbage, det var godt nok pinligt. Der skulle jeg holde en tale på flere sider. Ja. Og jeg tror, den fyldte 10... Hvad sagde de til dig? De blev ønsket af partiet med dengang. Ja. Og der havde vi jo to byrådsmedlemmer på dengang. Egon Brun og Christoffersen. Ja. Så det var... Marinestuen var fyldt. De må have kigget mærkeligt på mig. Ja. Men jeg kan vende tilbage til sige, når vi så har haft 10 års jubilæum. Og 25 års jubilæum efter gymnasietiden, så får de jo chok, de andre, fordi så er det mig, der stopper og takker dem, der har lavet indsatsen for at kunne samles og alt muligt andre. Og jeg har aldrig tænkt over det, så siger Peter, hold da kæft, dengang du gik i gymnasiet, der turde du ud og ikke rejse dig og sige to ord til forsamling, uden den du kigger ned eller bliver rød i hovedet. Det er en rutine, der kommer. Ja, det bliver aldrig helt en rutine, men Men det bliver bedre. Ja, det bliver det. Ja. Så kommer jeg ind i politik og stillet op til byrådet et par gange i den periode deromkring. Så sker det, så kommer vi jo ind til politisk til kommunesammenlægning her med ny Frederikshavn i 2006. Hvordan oplevede du det? Det var en frygtelig tid, og det værste en konservativ, man sagde, at man kun have en vælgerforening, så er det for øverste sted i hver kommune, i stedet for at beholde tre lokalafdelinger. Det havde vi i starten, og det var også mareridt, synes jeg, fordi
der er tre vælgerforeninger, der skulle betjenes, men, men det der var i det, det var jo, at det var så stillet op til, til byrådet, det nye byråd i Frederikshavn. Så beder de os, så skal man opstille en kandidat for hver af de tre kommuner. Ja. Og jeg var nok den mindst. Og så stiller man op med Ejer for Skagen, jeg blev så nummer tre på listen, og Willy Møller, som havde siddet i flere år nede i Frederikshavn, var som nummer et, og så var Diana Postborg som nummer to. Og da vi så kommer til valgnatten der er valg første gang til den nye kommune, så sidder jeg som tilforordnet op i Aalbæk, og havde fået tallene med fra Aalbæk og kørt, men de var ikke lige blevet indberettet. Så sidder man dernede på valgaften, og de andre de sidder og forhandler Willy Møller med Erik Sørensen på det herværende tidspunkt. Og så får jeg jo tallene fra de andre, og så lægger jeg min personlige sammen for Aalbæk af. Dem har de ikke fået, de har jo ikke regnet med, at Aalbæk de støttede så meget op om sådan en lokalmand, som noget andet rigtig har begivet sig i politik i mange år. Og så da kunne jeg se til sammen, så kunne jeg se, at det var mig, der var valgt. Så havde de en pause, så måtte jeg jo gå hen og banke på, sige på, hvad ville det altså mig. Hvad sagde de til det? Ja, der blev helt stille. Og Willy blev ked af det, det er klart, det var fem stemmer, der afgjorde det. Så endte det jo med, at Erik Sørensen havde udskudt hele forhandlingen. Og så startede vi op i næste dag om morgenen, og så var det mig, der deltog. Det foregik fra jer sammen? Det foregik ned og regnede af Nord, ligesom det gør i dag også. Men det var en positiv oplevelse at komme i den nye store kommune som politiker. De første fire år, det må jeg sige, konstituerer mig med Erik Sørensen, og jeg tog mig virkelig under sin kappe. Det må jeg sige, ham og Poul Rode, de tog godt imod mig. Poul Rode, jeg havde åbenbart nogle gode idéer, nogle gode oplæg, indlæg. Så dem, vi snakker om på formøden, når vi sad og mødtes, dem stjal jeg samtidig, så sagde jeg det i byrådssalen. Men okay, det var, så lærte jeg det. Det var bare med at komme først og sige ordene først. Ej, det var virkelig, og selv da så mange skred fra de andre, borgerlisten og SF og skrevet over i Socialdemokratiet, de har fuldt flertal. Der er stadigvæk indflydelse. Der er meget indflydelse. Erik Sørensen var en... nogen kan ikke lide, men jeg synes, han var en god borgmester. Han er for stor at samle. Og dengang sad jeg også i et teknisk udvalg. Hvad så der Venstre kom til? Den der konstituering med SF og med konservative også, og som sendte mig på som socialudvalgsformand, det var dømt til at blive mareridt. Det er lidt stolt af alligevel, selvom jeg fik mange, mange tæsk som socialudvalgsformand. Det gjorde, men alle de ting, som jeg sat i gang, det er jo det, at i dag redder socialudvalget. Da jeg tiltrådte, der sagde man jo på landsplan, at budgetterne var ikke styrbare. Så sagde jeg, det kan ikke passe. Så fordi der er for få midler. Jeg kan huske, da vi i andet kvartal i træk havde holdt vores budgetter på socialområdet, der blev jeg ringet op af TV2 og alle landets aviser, hvor vi var kun den anden kommune i hele Danmark, der kunne klare det på socialområdet. Der sagde man, det er ustyrbart. Og siden har det været styrbart. Det var en kæmpe omvendt. Men og det er en af de store beslutninger, som jeg tog, uden at sådan nogen lige vidste, det var seniorerne, der skulle sende. Der bygger vi 12 boliger. Så sagde jeg, at hvis vi skal videre med det her, så skal vi have 12 mere. Det er der, vi har alle vores udgifter. Og det viser jo i dag, at man sparer både mellem 10 og 20 millioner ved at selv have dem hjemme med sig selv. Og de har det jo meget bedre, de er i nærområdet. Men det er jo følelser. Der er mange, mange følelser på hele det område. Og dem fik jeg da mærke, men alt det, som de andre sagde op til et valg sidste gang, der var ingen, der holdt det. De kørte videre. Tværtimod, de har strammet skruen ind. Men det gør i dag, at socialområdet, det er et velfungerende område. Det var en taknemmelighed. Altså, det må jeg sige, det må være let for Jørgen Torsk at køre det videre. Det har jeg også sagt, fordi jeg havde jo taget alle tæskene og forlagt det i system. Så kan man mene om det, hvad man vil. Men det er jeg faktisk stolt af at se i bagklogskabens tegn. Og tit har jeg sagt til mig, Peter, hvorfor rejser du ikke sige, hvad sagde jeg? Hvad gjorde du? Så siger jeg, det hjælper jo ikke noget. Det er jo historie. Hvordan tager du det nu? Jamen, jeg kom jo lidt i bad standing i forbindelse med kommunevalget. Fordi jeg fik en politialmand, sagde min egen borgmester, det var ikke sket, hvis ikke der var valg. Selv vores egen jurister sagde, at Peter, du har ikke gjort noget, der er forkert. Selv en fra politiet, det er fra Savn, politikommissær, sagde, at Peter, du har ikke gjort noget, der er ulovligt. Men vi kunne ikke få sagen afsluttet. Det afsluttede den 1. februar måned efter valget, hvor jeg fik en besked om, at der var ikke sket en strafbar handling. Og jeg blev også meldt til deres personregister tilsynet, og de frafaldt også sagen. Der var ingen der, og det var kun
fordi der er valgkamp. Og det tog lang tid at komme over med Lars Møller, det må jeg sige. Ja. Fordi sin egen borgmester, der anmeldte sin første viceborgmester. Ja. Hvorfor tror du, han gjorde det? Det er fordi, det var valg. Hvad? Det var valg. Tror du det? Ja. Alting sker til valg. Ja, det gør det. Og det må man vende sig. Man bliver lidt tyk ud. Men det var hårdt. Det kunne mærke bagefter. Det var en hård periode. Ja. Ikke for mig. Jo, måske også for mig, men mest. Da jeg kunne se, det gik ud over min familie med børn. De begyndte at tage det til sig. Ja. Der havde jeg godt nok for, som hun nu stopper. Men hun sagde, det gør du ikke. Det er dit liv. Ja. Det gør du ikke. Hvad med ferie så nu? Ja, ferie. Holder I ferie? Ja, det gør vi faktisk. Hvor holder I ferie? Ja, det er meget forskelligt. Normalt som selvstændig, så er det jo lidt ildeset. Jeg kan huske i starten, at der holdt vi sådan en uge i begyndelsen af skolernes ferie. Ja. Og så holdt vi en uge i slutningen, eller lige efter, sammen med børnene. Så sker der det, jeg tror Lisa, hun er 8, Kasper 6, så vi sidder oppe i Jespers hus i august måned, og der oppe i telt, drog jeg op på det tidspunkt. Nå, ja. Og så sidder vi der og spiser om aftenen, og så siger min datter til mig, far, hvorfor holder vi ikke 14 dages ferie? Jamen det gør vi da også, Lisa. Vi har en uge i juni måned, så har vi en uge her. Men andre forældre, de har 14 dage sammen med deres børn. Ja. Så spørger de to på 6 og 8, hvad er det et problem? Ja, siger de så. 6 og 8 år. Så siger jeg, så skal jeg fortælle det for næste år, så holder vi 14 dage sammen. Så efter den tid, vi er måske ikke 5 ugers ferie, men efter den tid, så begyndte vi at tænke over, så vi holder den fulde ferie. 14 dage. Samlet tit over 2 gange plus. Kører I uge? Jamen i mange år, i første år, det var børnene lige små. Der kørte vi jo på telt. Ja. Så fik vi campingvogn. Ja. Så sker det, børnene, det gider de sgu ikke det sidste. Så lavede vi også bare for at være nærhed, så boede de i huset her, og så boede vi ude på FDM-kampen den her. Så var det heller ikke interessant, så der havde jeg sådan en drøm om en gang, fordi da jeg set alle i mine unge, når de blev 40 eller 50, så havde de jo penge nok, så behøvede de ikke at arbejde. Så jeg troede, da jeg blev 40, der skulle jeg slutte med at arbejde, jeg ville arbejde så meget. Da jeg så blev 40, så ville min gæld aldrig være så stor, som det var der. Så tænkte, så blev det 50. Så havde jeg faktisk noget pensionspenge, jeg sat af, der blev ubetalt. Der blev 50, det kunne man lave. Så tænkte jeg, så stopper du, så kan du drosse lidt ned. Men der blev 50 for min gæld endnu større. Men så fik jeg jo de her pensionspenge ubetalt. Så tænkte jeg, nej, de går ikke ind i firma, fordi så går de til debitor og kreditor og varelager. Det er så er de væk. Så købte vi et sommerhus her syd for byen. Nå. Og det blev så vores sommerbolig. Og der tager I så? Der tager vi så ud. Ja. Indtil videre har vi tilladelse til at bo der. Dispensation. Men det I har med ferie at gøre? Nej, så blev børnene lidt større, og så begyndte vi jo selv at tage ud på ferie, hvor de indgav at tage med os. Ja. Så har vi været, så er det Kreta, det er Gran Canaria, det er... Det var så ferie. Hvad så med hobbyer? Har du nogen hobbyer? Ja, jeg havde jo i mange år, samtidig med at jeg var selvstændig, så spillede jeg skak en gang om ugen. Ja. Men så kunne jeg ikke holde fast ved det. Det var mandag aften, samtidig var jeg lidt ustabil. Der spillede jeg faktisk på eliteplan. Også, men det værste er, det var fordi, det var tit, så skulle vi, når vi så kom så højt op og spillede, hvor det blev interessant, så er det jo søndag. Ja. Så er det jo i år, så er det jo rundt omkring, og det er jo hele deres projekter. Og det, igen, det synes det blev for mig, fordi jeg var jo aldrig hjemme til dagligt, men ellers, men så har jeg jo en anden passion, jeg havde haft fugl, og jeg har stadig et par fasaner nu. Det har jeg haft siden jeg var knægt. Nå. Siden jeg gik i 5. og 6. klasse, der drev jeg selvstændig virksomhed ved at have høns. Så samler jeg på frimærker, det lyder lidt åndssvagt. Men jeg har ikke set på mange år, om der har skabet op og skabet. Handels- og håndværkerforening. Ja, der har jeg været formand, lige siden den blev startet på nært halv år, så døde den formand, der var imidlertid, så var der ingen andre, der turde tage posten. Nå, det er i Aalbæk. Ja, i Aalbæk. Det svinger mellem 52 og... Hvordan er det, når du skal have dem i gang? Er det med altid? Altid. Nå. Vi har jo... Hvorfor tror du det? Det er det fordi, der er en ildsjæl foran? Ja, det kan det være, men jeg tror også, man har en forståelse for, at man er nødt til at holde sammen. Vi kan jo se, vi har jo udviklet os bymæssigt, vi har stadigvæk et handelsliv. Vi havde det på et tidspunkt, hvor vi løb lidt i uklar med Skagen Kommune. Det var i sidste i 90'erne, 90, der fik vi jo 250.000, og så ansatte vi vores egen erhvervschef hernede i Aalbæk. På det tidspunkt havde jeg simpelthen så travlt, så hende passede vi ikke ordentligt. Men,
Men vi fik lavet nogle statistikker og beregninger og fandt ud af, hvor mange. Vi troede, at der handlede 15.000 mennesker i højsæsonen, når det var bedst i Aalbæk om dagen. Vi viste, at det var 22.000 mennesker. Jamen, Handelsstandsforeningen sammen med Borgerforeningen, samtidig med Borgerforeningen, så bliver det være lidt krig om, hvem der kommer først og hvem der laver mest. Ja. Men vi har jo stået meget, bag meget af udviklingen, altså her i Aalbæk. Hvis du må kigge tilbage, det første, var med i, som ildsjæl hernede, det var, vi samlede sammen til Råbjerghallen. Ja, hvor vi fik åbnet Gård og Gård, selvom det var meget, der var kun en lille fløj, der sådan set var værd at se på. Vi fik den åbnet. Ja. Kom 17.500 mennesker over en weekend, der var kø. Biler, de holdt parkeret helt ind til Aalbæk, 3 kilometer. Det var helt vildt. Det var en af vores store succes. Hvad år var det? Det må være i 1979. Ja. Det var omkring 1980, ja. Vi samlede sammen. Det var den første. Hvad sagde de, når du kom med alle de der gode idéer? Hvad sagde de til dig? Jeg tænkte, aah. Jamen, nu skal vi se, handels- og håndværkerforening. Man har jo aldrig, selv der var 4 købmænd, og der var en brus. Ja. De har jo aldrig, købmænd herovre, har jo aldrig snakket med brugsuddelen, selvom de bor nabo. Så var vi havde det der borgermøde vedrørende vores indsretning for Miljøforeningen. Ja. Ja. Så blev vi enige om nogle stykker, så laver vi en handelsstandsforening. Vi skal have en handelsstandsforening. Vi er nødt til at stå sammen. Vi er nødt til at have et talerør, ja. I stedet for at man skal ud sammen i underskrift. Vi skal have talerør. Hvad sagde de gamle har? Ja. Så kalder vi jo ind, og det er over på Holmegårdens kafeteria den gang. Og der møder jo næsten alle op. Nå. Men de snakker jo ikke. De har jo aldrig snakket sammen. Det var ren krig. Ja, hvordan? Der var helt stille. Ja. Der var helt stille. Så jeg tog den der stiftende generalforsamling, der tog et kvarter eller 20 minutter, nå. Så var den over. Ja. Så skulle vi have kaffe og brød. Og så snakkede de. Og så sker der jo det. Og så tror jeg, at der havde vi både Vikuben og Spar Nord og Nordjyske Bank. Så kan jeg huske, at det var Spar Nord eller en anden, der rejser sig og siger, at de ville gerne give en lille genstand, ja. Så vi lige kunne fejre med hinanden og skåle med hinanden, at vi havde fået stiftet sådan en forening i Aalbæk. Det synes jeg, det var stort. Så gav de. Så kom de andre pengestudier, så ville de også godt give en omgang. Og så kom, sådan gik det ring i ring, så inden der var gået en time, der stod købmanden herovre ved siden af, og så bruset den, så stod de og pisse over kors og over i den samme kum. Ikke? Og det endte jo med, at vi var først hjemme klokken 4:30 om morgenen, og alle var godt stangdrukne. Siden den tid snakkede man sammen, og dengang åbnede nogle af de der købmænd med kolonialvarer, de åbnede klokken 6 om morgenen. Der var lige en dag, der fik det ikke gjort. Men så gik der de første 5-6 møder. De sluttede først henne ved morgenstunden. Ja. Og inden så endte vi op i brusen, eller så endte vi op i købmandsfrænden, så skulle vi se, hvad de her på hylderne, hvad der kunne drikkes. Ja. Sådan, man siger, at alkohol, det er ikke så godt, men i det her tilfælde, ja, det der fik det åbnet op. Ja. Man fik snakket sammen for første gang. Ja. Og det endte jo med, at vi på det tidspunkt lavede vores egen avis, blandt andet, og det har vi gjort i mange år. Vi havde, dengang havde vi vores egen turistforening. Ja. Der blev virkelig et sammenhold. Man forstod, jeg tror, man forstod fællesskabet. Man skulle meget var Kron med i det også? Ja, men på det her tidspunkt gik de, jeg kan ikke huske, hvornår Ulla startede op derover, men de gik, der var, havde, i hvert fald de første år, der skiftede den jo ejer 4 eller 5 gange, og, gik, og det var bare et spørgsmål om mig, at vi satte til hver gang. Ja. Der gik de konkurs, eller så forsvandt de i løbet af natten, smule mørk. Ja. Så kom Ulla og Jørgen til. Og så blev der styr på det. Jeg glemmer aldrig, at et af de første gange, fordi der var jo, det var krogstuen, det var samlestuen, ja. Det var der fiskerne, de sad, og de drak meget. Ja. Og på derværende tidspunkt havde vi også, der kan jeg huske, der var kommet murer af det fra København, havde skulle på afvinding, og så lige i Aalbæk, der havde vi jo, der havde vi Holmegården som et værtshus, vi havde Kron som værtshus, vi havde Myggen som et værtshus, vi havde Biksen dernede som et værtshus, plus om sommeren sagde vi det overfor, vi havde 5 værtshus her i byen, plus det blev drukket på havnen. Ja. Så det var der ikke lige i stedet med 1200-1300 indbyggere, skulle sende en mand på havet. Nej. Og det kan jeg også huske i starten af fiskerne, når vi kom ud. Så de tænkte jo ikke, at der blev serveret øl og brændevin, jeg skulle komme efter dig. Og en så blev man presset. Så sagde jeg, nej, vi drikker ikke. Og efterhånden, da jeg var gået nogle år, så havde folk respekt. For vi drak ikke i arbejdstiden. Nej. Vi kan godt drikke bagefter, men ikke i arbejdstiden. Hvornår bygger I om her? Det der er i dag. Jamen, vi bygger om første gang i 85. Ja. Der lavede vi stuen til nedenunder. Ja. Så bygger vi om i 96. Ja.
der byggede vi en knæ på, der kom til at ligge imellem, som vi senere havde rakt ned, og så byggede vi til i, hvad bliver det, 7-6? Nej. 2007, der byggede vi til der, så i dag har vi 800 kvadratmeter ja. Råd over i det hele. 400 kvadratmeter butik. Men du har også fået en kombi? Ja. Hvorfor fik du det? Det kom til at se på min dopsetest. Nå. Så, og Michael, det var sådan en, der lige dumpede ind ja. en dag og søgte job. Og så har jeg haft sådan, at jeg var god. Er han her fra Holbæk? Nej, jeg er fra Skagen. Nå. Jeg var god. Ja. Skal jeg ikke lade guldet gå forbi? Det er haft, så var jeg ind til en samtale om formiddagen, så siger jeg, hvornår kan du starte? Ja. Jeg kan ikke lige tøj med, så starter du i eftermiddag. Ja. Og vi har altid gået i spænd, godt i spænd sammen. Ja, samme type som dig? Ja. Det? Ja, ikke en ski forstand. Man kunne ikke forstå. Ikke en ski forstand på tal, men en god sælger. Ja. Så var også. Og så sagde jeg godt til Gitte, min kone havde godt nok ud. Så siger hun, Peter, hvor gammel var du, da du startede? Ja. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Så, hvad sagde du til din kone, at I lige pludselig skulle have den? Jamen, det har vi snakket om langt. Nå. Fordi jeg var jo inde i politik, og sidde i byrådet siden 2006. Ja. Og det er en belastning. Og så vide, at bagefter så ligger alle afgørelser og alle ansvar, når du kommer hjem. Ja. Så er det skønt at have en, der aflaster. Så Michael er faktisk 100% der med at køre butik. Jeg prøver at lave det bagved. Ja. Så jo, det går godt. Det er en rar fornemmelse. Ja, det er dejligt. Hvornår har du tænkt dig, at vi stopper? Ja, det var meningen om et par år. Nå. Hvad kunne du finde på at lave, hvis du ikke skulle lave det her? Ja, det har jeg også sagt til mig selv. Fordi jeg kunne jo gå på efterløn. Ja, det kunne du da. Ja, men så tror jeg, jeg ville kede mig. Ja, det tror jeg faktisk også. Men i dag altså, her engagerer jeg meget. Formand for Andens Håndværkerforening stadigvæk. Formand for Holbæk Havn. Ja. Medlem af turistforeningen står for. Det var sådan en lille lokale turistforening. Ja. Dine børn, har de aldrig været interesseret i forretningen? Jo, det har Kasper været her. Jeg har jo ikke sagt, at han kommer hjem, og jeg har sagt, at jeg skal lade være. Med den karriere, som man har. Så det er jo... Ja, for det er jo en tal mærkeligt, at ens børn ikke ligesom... Jamen det troede også. Kasper også altid vil insistere på, at ja. Jeg går nu og oplever verden. Ja. Ikke? Ja. Det nåede du ikke. Han nåede ikke. Nej, det var ikke ret meget. Men det var for den tid, jeg ville... Ja, ja. Hvis man skulle til Aalborg, så var det jo en dagstur. Ja. Ja. Det var dengang. Der skulle være en hel dag til rådighed. Og når vi endelig kom igennem Aalborg, så blev vi væk af vi små børn, for nu skulle se alle lysene. Ja. Men det var sådan set militæret, der var skyld i, at du kom til Aalborg. Det var det. Og så min egen... Ja. Ja, det er sådan det, man ønsker at sidde på munden med tilbagevirkende kraft. Ja. Så, men Trondheim, hvordan oplever du Aalborg i dag? Da jeg på et tidspunkt synes, at det med loyalitet for byen, den var væk. Men så starter vi en landsbyplan op 2030. Det startede nu med, at skolen kom i fare. Ja. Og så det var nogen, der henvendte sig, at det var lidt... det var bekymret. Dem, der ville tage overbygning eller måske lukke den. Så mødtes vi heroppe i min kantine. Og der var nogle unge mennesker med, som sådan set ikke har været så engageret i lokalsamfundet før. Men unge mennesker, der er det her store netværk. Så ved at vi indkalder det her borgerne. Ja. Og det eneste, hvis vi skal nå, så skal vi være på mandag. Ja. Og det var fredag aften. Ja. Så ringede de lige rundt, og der gik ikke kvarter. Ja. 20 minutter, så stod der 15 mennesker, unge mennesker her. Ja. Og så har vi lavet, så har jeg sat 3 laserprinter til at gøre. Ja. Og så har vi lavet 700 kopier og invitation til borgermøde op i hallen. Og der mødte jo over 600 mennesker frem. Vildt. Og de er bare lige banket sammen på en weekend. Ja, det er jo helt vildt. Jeg tror nok, der er nogen. Det er jo sat sådan nogle store banner op her i indkørselen. Ja, men det var helt vildt. Og jeg tror, efter den tid, så opdagede vi. Det er godt, fordi vi er nok så vant til det, vi laver det. I dag så har vi fået et kæmpe opbakning. Og så fik vi det at lave landsbyplan 2030, hvor 240 borgere har været deltaget. Og jeg tror, vi i dag har mindst 70 aktive. Hvor vi har et kæmpe, kæmpe aktivt samfund, det synes jeg. Meget engageret. Og det er jo næsten lige meget, hvem man spørger her i byen, hvem der er foregangsmand, så siger de, jamen det er ham der, Fjernand Overvejle. Hvordan oplever du det? For man forbinder jo Aalborg med Fjernand Overvejle. Ja, Fjernand Overvejle, det er jeg stolt over. Det var, det var,
Det var det var faktisk noget, da vi skulle starte op her nede, så er nede i Frederikshavn, sammen med Thomasen, som dengang var redaktør på Lokalavisen. Og Thomasen, Carsten Thomasen, og jeg lever stadigvæk. Ja. Det var en, jeg havde mødt i forbindelse med KFM-spejderne, og jeg var en kristen mand, og jeg er en kristen mand. Og så blev jeg helt chokket og siger, at vi skal få nu af et navn, vi skal få nu af et logo. Så siger jeg, ved jeg, kom op til mig. Så kørte jeg op til ham en lørdag. Det første, jeg gjorde, det var at stille en flaske whisky på bordet. Og så startede vi på den, og det smager vi drak, det smager ævler og blev vi. Så skrev vi bare alt ned, og så mødtes vi dagen efter. Og så mere bruse var vi ikke. Og så kiggede vi på alle de her navne, så stregede vi ud, så var der fem tilbage. Så gik jeg hjem og tjekkede, hvad der var registreret og indregistreret. Og så fik vi, så kom vi frem til Nordradio, og jeg lavede logo. Og jeg har aldrig heddet andet Peter Nordradio. Og derfor, nogen synes, det er jeg faktisk stolt over, for de viste den branding, vi lavede dengang. Det var fuldstændig rigtigt, og den har hængt ved. Du ville nok gøre det helt om, hvis det var. Ja, ja. Ej, der var lige nogle år der efter betalingsstansen. Der var lige 10 år, der havde tønsket hver eneste morgen, det kan jeg sige. Det var ikke men ellers har du været tilfreds. Ja, i bagklod. Se bagud. Ja. Ja. Og du har din gode familie. Og... Ja, og det de er fuld opbakning. Ja. Altså, i dag kunne jeg ikke ønske mig andet. Altså, det ville da være et kedeligt liv. Og skulle stå op og stå ved en drejebænk eller ved samlebånd hele dagen. Jeg ved aldrig, hvad det er, den der byder, inden er færdig.